Velkommen til. Jeg vil meget gerne fortælle om et produkt, som Serviet har forhandlingen af. Det drejer sig om den her lille tablet, eller hvad skal vi kalde den? En lille kapsel. Det ligner mest af alt sådan en dampmøllebrik eller noget af den stil. Det er i virkeligheden en komprimeret serviet eller engangsvaskeklud, som kan folde sig ud i det øjeblik, at man tilfører den noget vand. Det vil jeg hermed demonstrere. Når den har suget alt det vand, den kan suge, så kan man rulle den ud. Og så har man en meget anvendelig, meget jævnt vådserviet, som er i overraskende god kvalitet, meget elastisk og derfor meget anvendelig. Den kan med fordel bruges, hvis man dyrker outdoor sports, hvis man er på fisketur, hvis man er på camping, hvis man er på cykeltur, og alle de steder, hvor man egentlig gerne vil have noget med, man hurtigt lige kan lave op til en vaskeklud eller en engangs serviet, hvor man ikke er afhængig af, at man skal til en håndvask. Og Magic Towels, de kommer i sådan et etui her, en beholder, som er vandtæt, og hvor der er 8 kapsler i. For at man ikke skal løbe og købe de her beholder hele tiden, og man kan genbruge det, så findes de også med 16 kapsler i sådan en refill pose her. Og de findes i handelen mange forskellige steder. Det kommer I til at kan se på rulleteksterne herefter, hvor man kan købe dem pt. Og ellers så vil jeg da gerne opfordre til, fordi det er et forholdsvis nyt produkt det her, at man spørger i sin lokale outdoor-forretning, eller hvor man nu handler sit fiskegrej, eller sit bådudstyr, eller hvad man nu bruger, golfudstyr for den sags skyld. Spørg efter Magic Towels, og så vil jeg garantere for, at det varer ikke længe før de har dem. Tak for opmærksomheden.